Yes. Man kan ikke spise sådan her. Her i hvert fald skal man sidde. Hvorfor sidde igen? Så det smager fint nok. Så jeg får stress. Stress alt det der mærkelige video, jeg laver det. Så må jeg på sidde og spise. Så vi skal lave varm mad og senere. Og købs nu her. Og så 30-40 kroner eller sådan. Men der kommer ikke noget chips med hjem og slik og sådan. Både vinter og sommer købe en pose chips. Der er næsten ikke noget fedt i sådan noget. Jeg har købt sådan to poser chips til 9 kroner. 155, det var 360 gram fedt. Og over 30% det er fedt. Så det har været 100 gram fedt eller sådan noget. Skal man spise 20 og sådan noget. Man skal spise 10 og sådan for at få 100 gram fedt.